Vi er her i dag. Jeg tænkte på, jeg skrev til alle jer, der var med sammen med mig, i alle danskerne, fordi jeg synes, det var sådan en fed oplevelse, om vi ikke skulle dele sådan lidt, hvad hænger ved for de to dage, og hvad for nogle perspektiver ser vi i Hazens model her. Og så er det også for at gøre det åben, så Lisbeth og Lena i hvert fald også kan være med, og Karin med på en lytter og stille nogle spørgsmål. Og jeg skal lige høre først, Karin, Lisbeth og Lena, har I, altså kender I Hazens model? Har I kigget lidt på den? Ja, yes. Okay, så vi behøver sikkert ikke lave sådan en introduktion af den eller noget som helst. I ved, hvad det drejer sig om. Godt. Så det første spørgsmål, det kunne jo være til os, der deltog her. Hvad er sådan den absolute highlight, eller de sådan punkter, hvor I ser, det står bare stjerneklart endnu efter nogle uger her? Og I siger, det gjorde virkelig indtryk på mig. Det fik jeg med mig. Jeg kan godt lægge lidt ud. Altså, ja. Jeg synes, noget af det, der er rigtig fint, nu gik Hazen jo ikke ind i dialogkvadranten heller fra start af, men det, der er mega fint, det er, at vi hele tiden får den her meget, sådan, synes jeg, analytiske, det analytiske blik på, hvad er det, vi bringer ind i en samtale, hvad er det, vi katalyserer, synes jeg sådan set, at ord, det var ikke lige et ord, hun brugte, men det er sådan et ord, jeg synes, jeg har haft gavn af at bruge, fordi hvad er en katalysator, den er med til at gøre noget, den kan ikke skabe noget alene, men hvad er det, vi bibringer til en samtale? Er det noget ressourceaktivering, eller er det noget problemaktivering, når vi samtaler? Og på den måde, så giver det også rigtig god mening, at kvadranten var tænkt som et undervisningsredskab fra første step. Og det har jeg også selv brugt til at bringe videre i både supervisionsgrupper og på seminarer efterfølgende, men også før har brugt det. Og jeg synes på en eller anden måde, at det den bliver visuelt, gør det utrolig simpelt. Ikke? Så det var bare lige sådan en start i hvert fald. At det her, vi får det her meget sådan konkrete, visuelle, simple redskab til at se, hvad er det, vi egentlig bringer ind i en samtale. Ja, nu får jeg børn på besøg. Det er også okay. Altså, jeg synes, jeg kunne bygge lidt videre på det, som du siger, så tænker jeg, jeg havde egentlig ikke rigtig tænkt dem som sådan et undervisningsredskab. Jeg tænkte mere på, at den her dialogfirkant, hvordan kan jeg bruge den med de forskellige kundegrupper, som jeg arbejder med, og hvordan er det, at det faktisk måske kunne være virkelig brugbart for folk generelt, når man arbejder store grupper sammen, at man har et eller andet redskab til meget hurtigt at kunne identificere, hvad er det egentlig, vi sidder og siger, og det vi sidder og siger, hvad vil vi bruge det til? Så det er virkelig noget, der hænger ved hos mig. Jeg tror, jeg får en mulighed for at bruge det her inden for ganske få uger, hvor jeg så måske vil prøve det af netop på den måde, at få en mulighed for at finde ud af at identificere det og finde ud af, hvad de vil bruge det til. Og det fører mig egentlig videre til en anden tanke, som jeg havde lidt før vi skulle mødes i dag. Den der med, at måske at tænke den her dialogfirkant som ikke som en måde at identificere, hvor folk er, så man kan flytte dem over et andet sted, men at man gør det brugbart der, hvor de er, og så flytter de sig nok helt af sig selv. Fordi jeg synes, der var mange gange i løbet af de dage, hvor vi lige havde lidt for meget fokus på, hvor skulle folk så flytte hen. Nå, men så er de i 3, og hvordan flytter vi dem så op i 2? Eller, altså, hvor jeg tænker, at det er måske bare, at folk er der, hvor de er, og så bare der, man identificerer det, og finder ud af, hvad man vil bruge det til, så er det måske nok i sig selv. Hvis jeg må bygge på den, fordi det er nemlig derfor, jeg elsker den model, og hvis jeg lige må, bare lige for at vise det, altså jeg er jo helt vild med den, når jeg bruger den i min undervisning, så synes jeg jo, altså, så er det et godt visuelt billede af, hvor er vi henne i samtalen? Hvad er det, vi laver? Og når jeg bruger den i forhold til Teams, så plejer jeg at sige, at vi er her, når vi taler om ting, uanset hvad vi taler om. Så har vi en forestilling om en attraktiv fremtid. Altså vi kan huske på nogle ting, der er sket i fortiden, hvor det fungerede, og vi kan selvfølgelig huske på alle problemerne.
og vi kan sagtens forestille os, at problemerne fortsætter. Som konsulent bruger jeg faktisk rigtig meget den ved at sige, at jeg vil jo gerne være heroppe i 1 og 2, fordi det er jo der, hvor jeg kan være konstruktiv. Og så inviterer jeg folk ind, og så siger jeg, men jeg ved godt, at der er nogle problemer, og dem skal vi selvfølgelig også tale med. Og det, for at bygge på det, du siger, Sofie, når vi så er dernede, så kan jeg rigtig godt lide at sige, men bare lige så I ikke synes, jeg spørger om volapyk, men når I er nede og taler om problemerne, så kunne jeg godt tænke mig at vide lidt om, hvordan overlever I? Hvordan holder I det ud? Hvad hjælper jer? Og der synes jeg, det er et vanvittigt stærkt redskab. Og tegne den, altså simpelthen helt banalt tegne den på en flip over, eller vise, og så sige, nu snakker vi lige om det her, der er nogle konflikter med nogle medarbejdere, eller der er lige et eller andet her, der ikke virker. Jeg kunne godt lige tænke mig at høre, bare lige et kort øjeblik, hvad er det, der gør, at I kan holde det ud? Hvad har været til hjælp? Hvad har gjort, at det måske ikke er blevet endnu slemmere? Så jeg kan rigtig godt lide den der med, at den faktisk tillader, at vi bliver det. Vi skal ikke trække nogen op i kvadrant 1 eller kvadrant 2. Jeg kalder det mere sådan nogle invitationer. Altså at jeg inviterer folk til at sige, okay, er det så et problem hele tiden? Har der været nogle tidspunkter, hvor det ikke har været sådan en lille, du ved, prøve at lokke dem lidt, eller invitere dem til at komme op, men hvis de bliver nede, og hvis der virkelig er sådan noget, det hele, det er bare noget lort. Fint, så bliver vi der. Jeg synes også, hun sagde, at når altså mange, de kommer med kvadrant 3 og 4, så er det i virkeligheden noget af det mest, jeg ved ikke, om det var Hazen, der sagde det, eller om det var det Harry, men noget af det mest effektive er egentlig bare at blive med det og anerkende det. At det var simpelthen den største respons på, hvad der var, folk satte pris på i terapi. Det var ikke så meget at blive flyttet til et andet felt nødvendigvis, men simpelthen at blive anerkendt for, det er goddamn hårdt det her nu, og det fylder godt nok meget for dig, og det kan jeg godt forstå, du frygter. Og det er jo spørgsmålet hele tiden, jeg synes, vi står og vejer i løft. Hvor hurtigt skal vi gå videre? Altså, hvornår skal vi begynde at løfte samtalen til en foretrukken fremtid, i stedet for, hvornår er vi klar til det? Og hvordan altså, kan vi gøre det med de redskaber, vi har? Ikke? Altså, det er jo både noget med, hvem taler vi med, men også hvem er det, der sidder? Og hvad kan man med den, kan man sige, interviewteknik, man har med sig? Ikke? Men anerkendelsen som nummer et i hvert fald. Kari, har du noget at tilføje? Jamen, jeg sad altså, ud over det, I andre har sagt, der tænkte jeg også, at det var, altså alle de der eksempler, hun kom med, hvis vi kigger efter det, så er det der. Altså, hvor sindssygt bevidst man bliver om, hvad det er, der foregår, når man kigger efter det. Altså, så det der med, ja, det vil sådan selvuddanne, eller hvad man skal sige, det der med, hvor væsentligt et værktøj det er til at kunne forstå, hvad det er, man selv gør ind i det felt, og hvordan man selv påvirker det, der skete forud for det, der skete nu. Det synes jeg, der var rigtig interessant at blive endnu mere bevidst om, end jeg i hvert fald var i forvejen. Altså jeg havde sådan en kæmpe aha-oplevelse i en af øvelserne, vi lavede. For hun sagde sådan, what did the client actually say they want? Mm. Og det er sådan helt banalt. Altså jeg følte mig simpelthen så dumt, da det gik op for mig. Hvor jeg sad og skulle coache en. Og temaet det var, at jeg vil gerne gå tidligere i seng. Jeg synes, jeg går for sent i sengen, og så er jeg træt næste dag, og jeg bliver hængende, jeg finder en god bog, og ellers ser jeg noget spændende i fjernsynet, og så kommer jeg alt for sent i seng. Så jeg begyndte straks at kaste mig, okay, har der været tidspunkter, for du måske har gået tidligere i seng, og hvordan du lykkes med det, i stedet for at udforske, det gik så op for mig heldigvis midt i samtalen, at sige, okay, så hvilken forskel vil det gøre, hvis du gik tidligere i seng? Og så begyndte vi at tale om dagen efter, hvad der så skete dagen efter, efter en god nat søvn. Og bare den der lytte efter, hvad er det egentlig, klienten vil? Hvor jeg tænkte mig, hold da kæft, efter så mange år, er jeg virkelig så
nybegynder stadigvæk, ikke? Altså, hvor jeg synes, det kunne den, altså det har den givet mig med, og lige sådan en reminder om, hov, husk en ekstra gang, når klienten siger et eller andet, hvad er det så, klienten egentlig vil? Hvad er det, de håber på? Og det er jo også det, en af hendes store pointe er omkring, det betyder sindssygt meget, hvordan vi responderer. Altså, hvad er det så, vi putter tilbage, ikke? Ja. Der tænker jeg i forhold til X-faktor, det der, hun nævnte omkring X-faktor, at det er virkelig der, hvor vi har et redskab til at vedblive og være enormt åbne og enormt nysgerrige. Fordi det, at man fokuserer på, at der faktisk findes en X-faktor, som vi ikke rigtig ved, om det betyder det ene eller det andet, om det er lige så vigtigt, som det ser ud til, eller om det ikke er. Det tvinger os jo til at have den følsomhed, og ikke bare gå med den første idé om, hvad vi tror, klienten vil, ikke? Så det synes jeg var et rigtig, rigtig brugbart redskab. Sofie, vil du sige lidt mere om det, hun sagde om X-faktor? Ja, det som jeg husker, hun sagde omkring X-faktor, det er, at når folk siger noget, så kan de sige nogle ting og bruge nogle ord, eller nævne nogle ting, som kunne være enormt vigtige, og som måske ikke er enormt vigtige. Men vi ved det ikke. Vi ved i hvert fald, at de nævner det, og at de måske endda også gentager det. Hun brugte som et eksempel det der med den der pianist, eller den der kvinde, som var kommet ind på konservatoriet, og som sagde, at hun var meget moden og var kommet meget sent i gang. Det der med at være kommet meget sent i gang og være moden, det kunne jo både være en enorm ressource, og det kunne være en forhindring, og det kunne være noget, hun var ked af, det kunne være noget, hun kunne være stolt af. Vi ved det jo ikke. Så det gør, at det, at man ligesom tænker over, hvor mange de ting, vi har sagt, der er noget, der hører til et, der er noget, der hører til to, der er noget, der hører til tre, og så er der x-faktor. Og de her x-faktorpunkter, hvad er det så? Der skal vi jo have den nysgerrighed for at kunne spørge ind til det, og så finde ud af, hvad det rent faktisk betyder. Så det var måske sådan wake up, sådan en lille, måske er det ikke x-faktor, det er wake up faktor, fordi at man skal virkelig holde sig vågen, så ikke? Gav det mening, Kai? Eller? Ja, det er bare, jeg har, nu sad jeg og kiggede mine noter fra konferencen igennem, lige inden vi skulle mødes her, jeg tænkte bare, at det var da de mest sindssyge noter, jeg nogensinde har set, hvordan jeg har skrevet dem. Det er sådan en blanding af engelsk og dansk, smasket ind i hinanden, og streger over, og så kan jeg se, at jeg har fået en god idé, som jeg ikke kan huske, hvor kom fra. Og ja, nej. Nå, det er virkelig godt, at vi har sådan en lille opsamling her. Så. Jeg synes også, at hvis jeg kigger på mine noter, så nogle af de ting, jeg lagde mærke til, det er, what is my contribution to coachee's answer? Altså, hvad er mit bidrag til det svar, de giver? Ja. Det tænker lidt, Harry, han havde også, når han taler om mikroanalyse, det der med, hvad du ser efter, jeg kan huske, hvad jeg sagde det, hvad du ser efter, det er det, du finder. Og helt banalt, hvis jeg skal forklare løsningsfokus super kort, så er det jo bare, jamen, du vælger jo selv, om du leder efter problemer, eller om du leder efter løsninger. Og du finder det, du ser. Men i virkeligheden, den her... Det er som Mark Kirkegaard altid har kaldt, what you pay attention to will grow. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Men det nye, synes jeg, den der, hvordan bidrog jeg med det? Jeg tror, Hazen, hun kom også med... hun kom med den der historie, om der var en af hendes elever, der kom hen og sagde, nu har jeg lige lavet en coaching, og min klient kom jo med et helt urealistisk svar, så det var et helt urealistisk mål. Ikke? Så, jamen, hvad var målet? Jamen, det er, hun vil gerne have en kæreste, hun vil gerne have en mand og børn, men altså, det er jo helt urealistisk at skulle lave en coaching på det. Ikke? Så, okay, jamen, hvad gjorde du, at hun svarede sådan, jamen, jeg gjorde da ikke noget. Hvad for noget spørgsmål stiller du? Siger, hvor ser du dig henne om 5 år? Ja. Jamen, jeg ser mig med mand og familie og det hele. Jamen, du har jo stillet et spørgsmål, og hun har jo svaret på bedste vis på det. Mm. Så selvfølgelig. Og når du så bagefter siger, at det er jo totalt urealistisk, det kan man jo ikke have som tema. Så, nej, men det er jo sådan set dit spørgsmål. Det er jo dig, der har leveret spørgsmålet. Hun svarer bare, ja. Ja.
Men... Jeg synes også, hun siger i den sammenhæng med, at, altså, at vi er så trænet i de nederste, i 3 og 4. Hele vores menneskelige natur ligger så naturligt nede i at være opmærksom på, hvad kan vi være bekymret for, hvad har fungeret dårligt for os. Så hun siger, jeg ved ikke, om det er på kurs, hun siger det, eller i noget video, hun laver, men siger hun det, at det ligger bare så meget i vores træningsarena, så, og den kræver ikke særlig meget pleje. Men hvis vi skal have den anden til at komme frem, så kræver det noget kunstig pleje eller noget mere træning at gøre det. Og der synes jeg også, det der, jeg er bare meget visuel selv, og synes, den der visualisering var rigtig god. Jeg havde sådan nogle seminardage med nogle ledere, hvor de havde ønsker om, at de gerne ville motivere deres medarbejdere mere, eller de kunne tænke sig, at medarbejderne var mere motiveret. Og så bad jeg dem sådan set at sige nogle typiske sætninger, som medarbejderne kunne sige, og så skrev vi dem op, og så begyndte vi sådan set at kategorisere lidt, ligesom vi gjorde på kurset den dag, med at sige, hvor hører den her udtalelse egentlig til, og hvor hører den her udtalelse egentlig til. Sådan så vi fik sat dem ind, og der synes jeg, hun har en artikel, hvor hun kommer med sådan nogle, altså det er jo sådan lidt begynderagtigt, men alligevel er det sgu meget rart at have noget sådan køre. Plan, når man skal øve sig i det. Hvad er det for nogle gode spørgsmål, man kan stille, hvis man havner med en i kvadrant 3 eller 4 eller 1 eller 2? Hvor er det så nogle gode spørgsmål? Der ligger en rigtig fin artikel omkring nogle fift til det. Og til de her lederdage, så bragte jeg bare det op, men hvad kunne så være gode spørgsmål at stille? Og de var jo fuldstændig blanke, og det var ikke, fordi det var dårlige ledere. Det er jo bare, fordi de er mega utrænet i at egentlig være opmærksom på, hvad bidrager de til i en dialog. Da vi så havde gjort det, så lavede vi et interview, ligesom vi gjorde på 7 minutter, hvor de skulle være opmærksom på det. Så jeg synes bare, det er sådan meget hands-on, lavpraktisk, helt ned i mulden, og sige, hvad er det faktisk, vi... Altså, og så se den der aktivt, hvad er det, vi er faktisk lidt skyld i, hvad det er, den der samtale, den udvikler sig. Det kan godt være, at vi ved det, når vi sidder med det hver dag, men det gør man måske ikke, det gør man måske ikke helt så mange tanker om, når man står som leder eller mellemleder i en institut eller en organisation. Så det er... Ja. Det beviser det bare nok. Ja. Et andet eksempel, jeg var ude i en organisation, hvor at teamet, de havde sådan, nå, hvad skulle vi lave i dag til supervisionen, så sagde de, vi kunne bare godt tænke os at dele nogle af de der beboerhistorier, altså, fordi der var nogen, det var et psykiatrisk hospital, og der var nogen, de synes, de havde været der i mange år, og de fik ikke tid til at dele de her historier med de nye medarbejdere. Og så brugte jeg faktisk kvadranten, så tegnede den på kæmpestort på whiteboardet, og hver gang de så fortalte en sætning om, at om Johnny han kommer faktisk fra den og den landsdel, og han har faktisk oplevet det og det, og hans mor gjorde det og det, og han vil faktisk gerne det. Så hver gang de fortalte en sætning i teamet til hinanden omkring noget vidensdeling, så skrev jeg det bare op i kvadranten. Og så gav det os faktisk efterfølgende på historien anledning til at sige, hvor er det så det spændende at gøre noget ved det, og hvordan ser I de her felter? For pludselig fik vi faktisk et mønster, sådan et puslespil, vi fik brugt. Og det var egentlig med inspiration fra... Det var egentlig ret interessant. ...analyse, altså Hazen lavede, ikke? Det opstod... Jeg skal lige forstå, hvad gjorde du? Altså, hver eneste historie, det blev sådan delt op i forskellige dele af historien. De havde 4 beboere, de gerne ville vende, og de ville gerne ville fortælle. Der var nogle gavede medarbejdere, der havde været der i lang tid, og som vidste noget om, hvorfor kom hun ind, og hvad var hun, hvordan var hendes fortid, og hvad ville hun gerne, sådan noget. Og hvad havde de haft af succeshistorier? Og så i stedet for sådan bare at skrive dem op og fortælle, som det narrativ, som det var, så lavede jeg sådan set kvadranten på whiteboarden, kæmpestor. Og hver gang de fortalte om noget, så skrev jeg det op i det rigtige, altså i den rigtige kvadrant, som jeg så det. Og nogle gange, så var den jo ind over en x-faktor. Gud, det kan både være en den og den, ikke? Den kan være begge dele. Det, der var rigtig sigende ved en af klienterne, det var, at de havde slet ikke været oppe i kvadrant, altså i den foretrukne fremtid i kvadrant 1. Så det var sådan lidt, okay, er det interessant, at vi ved så meget om, hvad der har været i de andre kvadranter, men den her ser lidt tom ud, så det blev også igen utroligt visuelt, ikke? Men jamen, det var bare et eller andet sted også et take på at sige, hvordan er det, vi lytter ind til en historie? Mm-hmm. Ja. Så hvordan var det anderledes end at bruge Science of Safety-kolonnerne, for eksempel? Hvor man kan sige, hvor man har... Ja, hvad har man? Problem, CSG, og hvad altså, har man i midten? Ressourcer. Bekymringer. Ressourcer, ja. CSG. Er det sådan? Ja.
Jamen, jeg tror bare, jeg ved ikke for mig, jeg ved ikke, hvordan det var anderledes for dem, for de har ikke været vant til at arbejde med Science of Safety, men for mig var det, er det det der med, at det bliver sådan meget visuelt op på et board, og det bliver meget sådan fysisk muligt at rykke noget. Altså, jeg ved godt, at det ikke nødvendigvis målet i sig selv, men alligevel bliver det virkelig tydeligt, hvad er det for nogle informationer, vi har, hvor ligger tyngden henne på et narrativ, vi har om en for eksempel psykiatrisk hospitalspatient, og hvor kunne vi godt tænke os, det skulle komme fra. Det blev meget tydeligt på den her ene patient, at der var faktisk ikke særlig mange, der havde haft idé om, altså spørge, hvad vil patienten egentlig? Og det gav anledning at sige, gud, det kan jo være, at vi skulle spørge hende, hvad kunne hun godt tænke sig? Det er noget med, hun godt kan lide at danse, det har vi da set før, vil hun stadigvæk gerne det? Vi må da spørge hende. Og det var egentlig, synes jeg lidt som supervisor, den fedeste oplevelse, det var, at jeg oplevede, at medarbejderne, de sådan, blev opmærksomme på, hvordan de skulle være nysgerrige. Og det ved jeg ikke om sikkerhedsplansmodellen helt, det ved jeg ikke om det. Det gør den måske også. Jeg synes bare, det var en god dag den dag at bruge det andet der. Mm. Ja. Jamen, det har det da helt sikkert også været. Nu sad jeg bare lige og fik den tanke, hvad er, på den måde, som du sagde, at du stillede det op, så tænkte jeg, det fik bare lige nogle tråde til mig over til... Ja. Uden at jeg skal kloge mig på Science of Safety, men så synes jeg, at det er mere sådan et registreringsværktøj. Og det, nu ved jeg slet ikke, om jeg er helt på galt spor, men hvor jeg synes, at Haysons kvadrant er mere sådan en bevidsthed om, hvordan navigerer vi i en samtale. Mm. Så hvor bevæger vi os også, hen? Vi skal ikke have informationer, vi skal have beskrivelser. Det synes jeg var en sindssygt fin, det var i hvert fald en aha for mig, det er, husk du, at du ikke spørger efter en information, men du spørger efter en beskrivelse, så det er ikke bare et faktum, du får af en eller anden grund, men det er en beskrivelse, du får med et formål for at folde det ud. Det synes jeg var meget fint. Det var i hvert fald en af de der, note. Ja. Jeg tror også, der er mange, der vil sige, at de gør i Science for Safety, at det er det, de jagter beskrivelser, ikke? Jo, jamen det kan jo sagtens være. Ja, jeg har ikke helt så mange erfaringer med Science of Safety-værktøjet som aktivt. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide med kvadranten, at det er ligesom det hele billede. Altså, jeg elsker det der med, vi snakkede lige om det, Jesper, før vi gik på her nu, at altså... Der var en, der sagde, skal vi nu det der positiv psykologi igen? Der er aldrig nogen, der tager hånd om os, og alt det, der ikke går godt. Jo, det er der faktisk. Det her det er faktisk en model, der rummer det hele. Spørgsmålet bare, hvordan vi håndterer det, og hvad vi gør med det. Der viser den det jo meget tydeligt. Ja, der synes, det gør i hvert fald, at jeg er pludselig blevet et kæmpe fan af problemer. Nu ved jeg godt, det er måske ulovligt at sige det i sådan et løsningsforsøg kontekst. Men netop fordi, når man er nede i problemer, altså den der med, hvad har hjulpet dig indtil nu? Hvad mere? Hvordan passer og plejer du dig selv? Hvordan passer du på dig selv? Den har i de sidste par supervisioner, jeg har haft, der har så været supervisioner mere end teamcoaching. Der har der faktisk været den der med, at det er stressende, det er hårdt, det er strapasserende. Og så tale om, okay, så bliver vi der, og det er noget lort, og det er dårligt. Men hvordan passer og plejer du dig selv? Hvordan er du lykkes med at være i det? Du sidder jo her i dag til den her samtale, så hvordan holder du det ud? Mm. Og ligesom kvadrant 4, når du oplever, at det begynder igen, hvad vil være et tegn på, at det måske bliver knap så slemt? Mm. Hvad vil være et tegn på, at du måske overlever den her runde af møde eller konflikt, eller hvad det er, lidt bedre end sidste gang? Så jeg er pludselig blevet... Altså jeg virkelig elsker, når folk bringer det på banen, og synes, at man kan dvæle ved det, og give folk plads og anerkende, at de gerne vil tale om problemer, og samtidig være konstruktiv på en løsningsfokuseret måde. Det giver i hvert fald mig en bevidsthed, og når jeg så bruger overfor grupper, altså bruger modellen også, og prøver at være transparent. Og det er i virkeligheden også, når jeg laver en kontrakt med folk, når jeg laver en teamcoaching for eksempel, og så tegner modellen, og så siger jeg, jeg er jo ikke her i jeres hverdag, det er jo jer, der har jeres hverdag på arbejdspladsen. Men jeg er her for at skabe et rum, hvor vi kan finde ud af at blive bedre til det. Og derfor vil, at mit yndlingsplacering er jo kvadrant 1 og 2, altså attraktiv fremtid og hvad der virker. Og når vi er hernede, så er jeg bare rigtig meget nysgerrig på, hvordan passer og plejer I jer selv? Hvordan
holder I det ude? Hvad for nogle strategier bruger I, når I skal håndtere de her svære situationer? Fordi i sidste ende, der synes jeg, at der får jeg sådan et ja, og så der får jeg sådan en mental kontrakt med den gruppe, jeg arbejder med, om at det er okay, at jeg spørger på den måde. Ja. Og de også bliver i hvert fald lidt mindre irriteret på mig, når jeg bliver ved med at bevæge mig lidt ind i at sige, okay, når du så nævner det her, der ikke virker, og nu er det hele gået i stå, og du er ikke kommet videre de sidste 3 uger, hvad får dig egentlig til at stå op om morgenen, og så hvad hjælper dig? Hvordan kobler du af? Må jeg blande mig lidt i jeres snak? Det meget var, gerne, meget gerne. Altså, jeg bliver optaget af det der med, ja, hvad er det, den der kvadrant kan? Altså, som du siger, Kai, hvad er det, den kan, som SOS'en ikke kan? Eller, for først så bliver jeg vildt inspireret, så den der måde, du havde, altså, at du brugte kvadranten på i forhold til at fortælle historier. Eller sådan, ikke? Som jo er lidt noget andet end at være i en dialog, så tænker man bare, wow, ja, det kan man også, eller sådan. Og jeg tror, det du siger nu, Jesper, det tror jeg virkelig, at det, der for mig i hvert fald er forskellen på, hvad vi gør med kvadranten, og hvad vi gør med SOS'en. Altså, fordi jeg tænker egentlig, det er jo begge to sådan nogle, hvad hedder sådan noget, tautologiske modeller, eller sådan, ikke? Så på den måde ligner de jo hinanden, og vi kan jo bruge dem både på det ene og på det andet, og men det, som SOS'en jo, sådan som SOS'en bliver brugt oftest, sådan som jeg kender den brugt i hvert fald, så er det jo til det der med at få den der balancerede risikovurdering, eller man kan måske tale om, jeg skal lige have noget strøm på. Man kan måske tale om sådan et samlet billede, eller sådan, ikke? Så det vil sige, når vi er ved at få, når vi får detaljerne frem, eller beskrivelserne frem af udfordringerne, eller bekymringerne, eller problemet, så er det jo ikke der, hvor vi går ind og spørger. Så hvad gør du så der for at passe på dig selv? Fordi så hopper vi over i den anden søjle, eller sådan, ikke? Og så er vi over i ressourcerne. Så på den måde synes jeg, det er det, der er den store forskel for mig i hvert fald. Det er det med, at vi, altså, at vi får, at vi får sprækkerne beskrevet i problemfortællingerne. At vi bliver i det, der er svært og hårdt og næsten ikke til at holde ud, men vi får talt om det på den måde, som passer med det, vi gerne vil med samtalen eller sådan. Og det synes jeg, det er der den store forskel på de to modeller. Eller hvad? Måske, jo, men jeg synes også rigtig meget, det jeg startede med at sige, den sætter simpelthen bare spotlight på, hvordan bidrager vi, hvor er vi henne i det her? Hvordan er det, vi positionerer os selv? Jeg sagde til de her ledere, jeg bad dem om at tænke på, fordi de ville rigtig gerne arbejde med det her med motivation. Og så siger jeg, okay, prøv at tænke på en, det tror jeg også Hazen gjorde, tænk på en person, der virkelig har fået jer til at føle jer motiveret, og som hvor I blev hørt og set og lyttet til. Og lurer mig om de mennesker, altså hvad var det, de gjorde? Så spurgte jeg lederne, hvad var det, de gjorde? Så sagde de, de spurgte mig om nysgerrighed, og de spurgte, så mine ressourcer, og de gav mig muligheder for, hvad jeg ville. Og dem skrev jeg simpelthen også op i kvadranten, de der svar på, hvad var det, den her gode leder gjorde over for jer? Og så lurer mig, om at den der problem talk medarbejder, I synes, I beskriver nu, ikke også gerne vil have jer derop. Så hvordan kommer I selv derop? Altså, hvordan flytter I det der moment op til, så det bliver jo på en eller anden måde også et spejlbelag, hvordan bidrager vi selv til en samtale? Hvad er det, vi putter i det? Og det blev vildt tydeligt for dem, at sådan, gud ja, altså, det kan godt være, at jeg synes, jeg har en besværlig medarbejder her, men den leder, jeg selv synes var god, var jo oppe i 1 og 2, så måske skal jeg selv prøve at gøre mig umage for at komme der. Og hvordan kan jeg gøre det aktivt? Og der er det den der hjælp med, at det bliver sådan meget visuelt, ikke? Så jeg synes også, det er et spejlbillede af, hvad det er, vi putter i kagen, vi bager, i gryderetten, vi laver. Altså et ord, der falder mig ind, det er, at det også er et procesværktøj. Altså, når nu du nævner det der, Sarah, det der med at pludselig at spejle og gøre det tydeligt, hvor er det, vi er henne i vores samtaler, hvad er det, vi gør, hvordan er det, vi agerer. Så sent som i dag, da jeg lavede interview, jeg var ude og interviewe en gruppe kontaktpersoner, der arbejder med unge, der bad jeg dem om i et af interviewene at lytte efter, hvor at svarene kom.
og så have papiret delt i to og sige, hvor kom svaret, og hvor, hvordan kunne jeg så, hvad kunne være gode spørgsmål, eller hvis de synes, jeg stillede et godt spørgsmål, de er sådan lidt, kan man sige, begyndende, løftagtige, men hvad, hvor vil de så sætte det hen, sådan så de, mens de sad og lyttede på et interview, egentlig brugte det som sådan en slags analyse af den samtale, der var. Og stoppede jeg en gang imellem og sagde, hvad kunne være et godt spørgsmål her, hvor er vi henne lige nu? Og det var også en rigtig god måde at inddrage gruppen på, hvis de sådan på den måde var opmærksomme undervejs. Jeg synes nogle gange, når vi har siddet til... Du har jo været meget glad for at sige, at Karin har været min meget dygtige lærer. Men der sidder man nogle gange og skriver spørgsmål ned. Man ved ikke, hvor man skal putte dem hen, fordi der er så mange kategorier. Det har været så vildt overvældende at lære alle de her løsningsfokuserede starten af en samtale, midten af en samtale, hvor det her det bliver bare sådan et eller andet sted lidt mere simpelt. Og jeg siger ikke, det er bedre. Jeg siger bare, at det er et fedt supplement at få... Især når du skal sidde og lytte på en samtale og finde ud af, hvad er hoved og hale det her. Ikke? Der oplever den igen sådan, ja. Men plus det her, som du nævner, Jesper, med at det er en proces, det er jo også det, og som du nævner sammen med, det er så brugbart i alle mulige forskellige sammenhæng. Det, der er rart ved det, er jo også, at det er et instrument, som folk, eller en mekanisme, som folk selv kan bruge bagefter, når vi ikke er der. Fordi at de begynder at læse tingene lidt ind i, hvad er det egentlig, vi laver lige nu? Og som du siger, så bliver det visuelt, og så kan de tage stilling til, hvad gør vi så lige ved det? Ikke? Mm. Så på en eller anden måde, så bliver det jo et redskab, som folk meget nemt kan tilegne sig og bruge på alle mulige niveauer. Ikke? Mm. Man kan bruge det til evaluering, man kan også bruge, altså for eksempel, jeg har jo lige siddet med svarene på en kæmpe stor spørgeskemaundersøgelse. Og i stedet for, at vi havde siddet i en lille gruppe af ledere og kigget på det her på alle mulige forskellige måder, så ville jeg ønske, at jeg havde brugt den model, for eksempel, ikke? Til at jeg havde kunne sige, okay, alle de her mange svar og idéer og ting og sager, al den information, vi har fået på det her spørgeskema, hvordan kan vi kategorisere det på en eller anden måde, så vi derudfra kan sige, hvad gør vi så med det? Så skal vi ikke til at lave 100 forskellige tematiske kategorier, vi kan da bruge det på den her måde, ikke? Så det kunne være en anden måde, man også bruger det på organisationsmæssigt, for eksempel, ikke? Og det er spændende, ja. Mm-hmm. Som hun siger, siger, it's simple, it's not easy, ikke? It's simple, it's not easy. Ja. Og der har jo været nogle andre modeller, faktisk har Solution Service, som jeg underviser for, jeg har også selv brugt en lignende model. Og der har også været nogen, en der hedder Klaus Schenk i Tyskland, som har haft sådan en meget, meget avanceret model, hvor de også bruger Matrix, hvor de også taler om problem, ikke problem. Men jeg synes, det hun kan, eller det hun har formået, det er simpelthen at kommunikere det på sådan en simpel måde. Så jeg faktisk har kunnet tage den direkte, og så har jeg kunnet sidde med grupper af folk, som på ingen måde kender noget som helst til den løsningsfokuserede metode. Og så kan jeg fortælle dem, hvordan jeg arbejder, og så giver de nik, og så siger de, det der, det giver så meget mening. Og så har jeg dem på min banehalvdel, og så kan vi arbejde sammen. Så det synes jeg, det er det, hun har formået, at få det kommunikeret på en så let forståelig måde, at det bliver til et super nemt redskab eller instrument, som du siger, Sofie. Ja. Man får helt lyst til at kigge sine noter igennem igen. Hvad var det, vi skrev, da vi stod der? Det er ulæseligt alligevel, drop det. Ja. Jeg har for første gang i mit liv været rigtig realistisk. Jeg har beholdt den her ud af de 10 sider, jeg har. Jeg kiggede simpelthen igennem, og så sagde jeg, at jeg kender mig selv. Om 3 måneder kan jeg ikke forstå, hvad jeg har skrevet. Jeg beholder det, der står klokkeklart. Man skal begynde til at skrive midt med det samme, hvis det skal give mening. Jeg ved ikke, Karin eller Lena, Karin, det var super fedt, du spurgte. Det var super fedt, dine overvejelser. Og jeg ved ikke, Lena, om du har nogle kommentarer eller bemærkninger til spørgsmål måske? Jamen, jeg synes, den her model kan, det er helt vildt. Jeg kan simpelthen ikke tænke, hvor meget den kan i alle mulige sammenhænge. Men først og fremmest synes jeg, at den er, jeg har jo ikke brugt den ret meget, men for mig selv er det sådan en, det er så godt et navigationsredskab til, hvor er jeg selv, hvor hører jeg andre er, og så, fordi jeg er sådan en, nogle gange, der går lidt for meget fremad, så kan jeg bruge det til at sige, nå, jamen, er det det, jeg skal nu i den sammenhæng, jeg er nu? Nogle gange skal man bare tage stille, og det hjælper det mig faktisk også til.
Ja, det er godt lige at vende sig om den gang imellem. Ja. Jeg har sådan en lille ting med omkring, men det er måske sådan meget typisk mig at sige, okay, hvis det er så nemt at putte alting ind i fire kasser, hvad er det for nogle ting, vi så overser, eller hvad er det for en kompleksitet, eller hvad er det for nogle ting, som vi begynder ikke at se? Også i forhold til det der med, hvad vi tildeler opmærksomhed, det vokser. Så hvad er det, der vokser, når vi kigger på verden igennem den model? Ja, eller du siger, hvad er det, vi mangler? Nej. Altså, ja, jeg ved ikke, om det er noget, vi mangler, fordi det kan jo godt være, at det er noget, der mangler. Men hvis vi har enormt meget opmærksomhed til at kategorisere alting på de der måder, hvad er det så, der vokser? Er det en, sådan en meget ordentlig verden, hvor vi lige hurtigt kan putte tingene ind? Eller er det, hvad er det for nogle ting, vi så ikke ser? Jeg synes i hvert fald noget af det, der for mig se vokser, og jeg beder bare i, hvordan den er hjælpsom, beklager Sofie, men det for mig noget af det, den model hjælper mig til, det er simpelthen at blive i det talte ord. Altså, så den hjælper mig med at holde fokus på det, jeg gerne vil holde fokus på. For jeg kan ikke både holde øje med, hvorhen er vi i kommunikationen, og så også holde øje med en eller anden tolkning, eller mentaliserer hun nu, eller mentaliserer jeg. Eller, altså, så den hjælper mig til at holde mit fokus der, hvor jeg gerne vil have det på det, der bliver sagt. Ja, on the surface, ikke? Ja, det er det, jeg synes, den hjælper mig til. Og så kan man sige, så svarer jeg jo ikke helt på sådan provokationen i det, eller sådan. Jeg kommer også til at svare forkert, og jeg bliver ved med at vende tilbage til den der bevidsthed. Altså, jeg synes, det gør os bevidste om, hvor fanden vi er i samtalen. Ja, så er der noget, vi ikke er bevidste om. Det er jo det, der ligesom, så hvad er det, hvilken bevidsthed er det, vi mister, eller sådan, ikke? Altså, hvad er det, vi ikke kan finde ud af at svare på det, Sofie? Det er alle tolkningerne, vi mister, Karin. Jeg vil ikke sige, at der skulle være et svar. Nej, det er et spørgsmål, synes jeg bare. Ja. Det er fordi, at når vi kigger på verden gennem modeller, og vi kigger på en dialog gennem modeller, og vi kigger på et eller andet, og vi sidder med folk, der snakker, og vi, mens vi hører dem, sidder vi og putter tingene ind i en model. Og når vi gør det, så er der en masse andre ting, vi så ikke gør. Og det får bare mig til at blive sådan lidt, uha, jeg kunne så godt tænke mig at vedligeholde den der åbenhed, netop fordi, hvis vi også bare tager udgangspunkt i Hayes eksempel, ikke? For at han i hvert fald ikke havde gjort det der, det var Karin og Lena, som ikke var i Malmø. Altså, har jeg fortalt det, at har jeg sådan her forleden dag havde sagt, hvad er det for noget, I gør med ansigtet, når I siger, oh! Og har jeg siger, ej, det gør jeg altså aldrig, det har jeg aldrig nogensinde gjort. Jo, men det gør du jo hele tiden. Nej, det har jeg aldrig nogensinde gjort. Ej, aldrig. Altså, og det har heller aldrig været med på et video eller noget. Jeg har optaget mig selv i 30 år, og jeg har analyseret hver en video med mig i 30 år, og jeg har aldrig gjort det. Og så efter, at de havde så om aftenen sad derhjemme, så var han så gået ind og taget det allerførste helt tilfældige video og sat på. Og så havde han kigget, og inden for det første minut, der havde han sagt, flere gange. Men det er jo lige præcis spot on for, at det vi ikke favner med den model, det er jo de der, som Mark McCargo ville kalde mikroresponserne, ikke? Vi får jo de store løsningsfokuserede spørgsmål, vi får de mindre, men vi får ikke mikroresponserne, vi får ikke kropssproget, vi får ikke hele den der mimik og alt det der, vi responderer på krops, det får vi jo ikke med i den model. Altså, man kan jo godt sige, hvad kunne du godt tænke dig på en dum måde, og hvad kunne du godt tænke dig på sådan en indbydende måde? Altså hele vores gestus med, hvordan vi gestikulerer, det kommer jo ikke med i den model. Hvis man skulle sige noget, der ikke er med. Jamen, det er jo udtrykket. Det er jo hvordan du udlever det. Det er jo, hvordan du udlever det, du spørger om. Det synes jeg jo, det er jo stadigvæk. Altså, din holdning kan jo stadigvæk godt være. Altså, du får jo en respons. Ja, men den måde, jeg spørger om noget på, har jo en anden farve, alt efter, hvordan jeg ser ud, og hvordan jeg reagerer med min krop. Så altså, hvis man skal tage sådan meget firkantet på det talte ord,
Og så bliver den måske en tand for digital. Jeg føler ikke ligesom, at modellen lægger op til, at man skal være mere verbal end kropslig. På den måde. Men jeg tænker, altså eksemplet med Hai viser bare, at til trods for, at han havde siddet og analyseret alt de 30 år på de der videoer, så har han analyseret det ud fra et bestemt perspektiv, som gjorde, at han simpelthen ikke så det. Og nu begynder vi så at analysere alt, hvad vi hører, ud fra et bestemt perspektiv, og så tænker jeg bare, nå, okay, så hvor er det, vi får det ekstra set øjne til? Og det er jo lige det sidste, der får vi jo ikke vores kropsform med i den her model. Altså det får vi ikke vores smil og glimt i øjet, og alle de der ting, det fanger den jo ikke. Må jeg godt sige noget frækt? det var et ledende spørgsmål. Jeg er faktisk ligeglad, fordi modellen hjælper mig med at være nysgerrig. Den hjælper mig med at være ressourceorienteret, også når jeg er i kvadrant 3 og 4. Og den hjælper mig med at være nysgerrig på, hvad er det, klienten vil? Eller hvad er det, gruppen vil? Og så kommer alt det andet med kropssprog. Og... Altså jeg elsker, jeg havde en coaching i går med sådan en personalechef, som gerne ville have bedre balance mellem privatliv og arbejde. Hun synes, det gik lige lidt for stærkt, og det var lidt svært og sådan nogle ting. Og da vi så på et eller andet tidspunkt siger, på en skala fra 1 til 10, efter vi nu har snakket om det her, hvor 10 er, at det her det er ikke sådan et tema, der optager dig så meget. Det er måske stadigvæk lidt til stede, men ikke så meget. Og 1, det er, at det er virkelig bare helt sort. Hvor er du så henne? Jamen, jeg er på en 5'er. På en 5'er? Det var halvvejs. Ej, nu bliver jeg nysgerrig. Må jeg så ikke lige høre? Og så begyndte hun at grine. Så gik jeg jo sådan helt over i den der kropslige... Ej, nu må jeg simpelthen høre, hvad er det, der gør det, en 5'er ikke laver? Fordi hun har virkelig siddet og snakket dårligt om, og det var virkelig at sove dårligt om natten, og så var det andet. Altså, ja, så det er da altså, nå ja, faktisk. Så, men bare den der bevidsthed af, at der kommer et skift, ikke? Altså, for det første, tal rigtig meget ned i kvadrant 3, hvad der ikke virker, og tale rigtig meget ned i kvadrant 4, hvad hun sagtens kunne forestille sig, at det her stress, det bare fortsætter, og det er slet ikke til at håndtere op. Arbejdsopgaverne bliver ikke mindre. Og så alligevel kategorisere sig selv midtvejs imod, at det ikke længere er et tema. Altså, så det giver mig en bevidsthed om, hvor er vi henne, og hvor er det, hun er henne. Og selvfølgelig, for at være rigtig fræk, siger jeg, jamen, jeg har jo nogle forudantagelser i de spørgsmål, jeg stiller, i den måde, jeg opfører mig på. Så jeg kører jo også, jeg presser jo også samtalen, men jeg synes jo, modellen kan gøre det, at jeg bliver nysgerrig. At den kan holde mig nysgerrig. Kan vide, hvorfor det er sådan, som det er. Kan vide, hvorfor de svarer sådan. Mm. Og selvfølgelig også, at jeg er ansvarlig for de spørgsmål, jeg stiller. Mm. Men jeg tænker, der kan vel også ligge masser af x-faktor i kropssprog. Altså man kan jo blive nysgerrig på meget, og på den måde begynde at sætte ord på det kropssprog, man tror, man ser. Altså, så der kan jo også ligge beskrivelser i det, hvis man spørger ind til det. Altså, om det har en betydning, som har en betydning for det, man snakker om. Eller, ja. Så på den måde tænker jeg, at den også mere levende, end bare lige. Det minder mig om en historie. Må jeg godt fortælle, eller skal I bare sige, at jeg skal... Stille. Min foretrukne måde, når jeg starter et nyt hold op i løsningsfokuserede samtaler. Så i Solution Surfers har vi nogle spørgsmålskort og alt det der. Dem er jeg faktisk begyndt at lægge væk. Så viser jeg dem Haysons model, og så siger jeg, at vi har en samtale, vi har en fortid, og vi har en fremtid. Nogen kommer til os og vil gerne skabe en eller anden form for forandring. Og ofte taler vi om problemer, men vi kan jo også dele den op og lægge det her ekstra lag på, så vi har ønsket for fremtiden, hvad der virker, alle problemerne og vores forestillinger om alt, hvad der kan gå galt. Nu skal I have jeres første coaching-samtale. Der er nogle ret simple regler. Dit mål for den her samtale, det er, at du skal gøre din klient klogere på sit tema. Gør din klient klogere på den forandring, de gerne vil lave. Du skal ikke blive klogere. Og nu har du sådan et samtalelandskab. Det kan jeg godt lige kalde det. Nu har du et samtalelandskab,
hvor du kan bevæge dig, hvor din klient kan bevæge dig. Men hvis dit mål er, at du skal gøre din klient klogere på sit eget tema, hvad vil du så spørge om? Og så sender jeg dem ud, og de stresser helt vildt. Og så er det bare, øj! Og responsen er altid den samme. Den, der har været coach, siger, øj, hvor var det hårdt. Det var sindssygt hårdt. Øj, men jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle gøre, og hvordan og hvorledes. Jeg skulle hele tiden tage mig selv i, og ikke ville vide mere. Og dem, der har været klienten, de siger bare, øj, hvor var det en dejlig samtale. Jeg havde en, der lyttede til mig. Jeg havde en, der faktisk prøvede at hjælpe mig. Mm. Altså, de følte sig virkelig set og hørt og forstået. Mm. Og så smider mod på dybt vand, lige med det samme. Jeg tør ikke at lade dem lave optagelser af sig selv, sådan som Hazel. Hun laver jo altid det, hun kalder en baseline. Den første dag, første samtale, og målet er faktisk, at når de på dag to, eller hver dag, laver en ny optagelse, så oplever de at selv, at de har givet, altså de har oplevet selv et fremskridt. Så det er sådan en pædagogisk lille supersmart trick, at jeg også går fra kurset med en oplevelse af, hey, jeg har faktisk forandret mig. Jeg har forandret min måde at have samtaler på. Men jeg synes, den virker. Jeg gjorde det faktisk med lederne, Jesper. De har ikke været vant til at køre samtaler, men jeg bad dem faktisk optage sig, uden at de skulle vise det til nogen, men bare de kunne gå hjem og se det selv. Fordi der var ikke, det er ikke nødvendigt, altså det synes jeg, har lært meget på det lige sammen med Karin og Anne-Marie, at det var ikke nødvendigvis bare ved fremlæggelsen i klassen, vi lærte noget. Jeg synes allerede, når man sad der og måtte glo på sit eget horrible stykke arbejde, shit, tænkte man så bare, sagde jeg virkelig det? Altså al den læring, man fik allerede ved bare at kigge på sig selv, det var rigtig fint mange gange. Mm. Og der synes jeg, der kunne den også have været fed at have, fordi det er jo også det, hun siger, hvordan virker kvadrant 1 og 2 op for oven, og hvordan responderer vi relevant på kvadrant 3 og 4 for neden? Altså den der bevidstgørelse, man kan gøre om sig selv, om jeg igen sig selv, som det værktøj, der er i samtalen. Plus, hun sagde jo mange gange over i Malmø, slip ansvaret. Altså at det også bliver sådan en måde, sådan en model til sådan at skyde bolden over, som du også siger, Jesper, hvordan gør vi dem klogere på sig selv? Altså, hvordan sætter vi den, vi snakker med, i position til egentlig at blive den, der bliver klogere, og ikke os, ikke? Og det synes jeg også hænger fint sammen med den del af det med, at vi gerne vil have beskrivelser, og ikke informationer, ikke? Fordi det er beskrivelserne, der gør folk klogere på sig selv, ikke? Det er ikke bare et faktum, vi skal have, fordi vi er ekspertrollen. Mm. Ja. Der var en ting, som jeg tænkte lidt på, af hendes historie. Hun havde jo det der med, at hun startede hver dag med ligesom at komme med en anekdote for hendes eget liv, som bagefter så ligesom pakkede resten af dagen ud på en eller anden måde. Og den første dag, der var det jo den der anekdote, som jeg synes var fantastisk, om at vi alle sammen, når vi er solution focused eller løsningsfokuseret, ja, så lyder vi bare ens. Ja. Altså, og hvor uhyggeligt det i virkeligheden er, at vi bare alle sammen lyder fuldstændig ens, ikke? Og den har jeg ligesom sådan tænkt lidt med, men det er måske ikke så meget i forhold til hvad vi laver i vores arbejde, men som fællesskab, som sådan, hvad er det for nogle ting, hvordan vil vi opleve det, hvad ville være anderledes, hvis det var, at vi ligesom på en eller anden måde kunne omfavne vores forskelligheder. Hvad er det for nogle ting, vi så vil lægge mærke til, hvis vi åbnede os mere op for os at lytte til vores forskellige måder at være løsningsfokuseret på, ikke? Det var bare sådan en ting, jeg lige havde med. Og så en anden ting, som jeg tænkte måske også kunne bruges i forhold til vores arbejde, er det der med vores misforståelser. Hun snakkede om det der med vores misforståelser i forhold til solution focus. Hvad er det for nogle ting, som vi har misforstået undervejs, hvor vi tænker, gud nej, der er der fuldstændig galt i helsen. Og jeg tænkte lidt på det der med, jamen en af de ting, som jeg i hvert fald har oplevet i mit arbejde, der skaber enormt meget tillid i en læringsproces, ligegyldigt om det er uddannelse eller kurser, eller bare en konsulentopgave som sådan, det er, at man har en anden form for afslappethed omkring det at tage fejl og være ikke perfekt. Og så tænkte jeg, hvordan kunne man bruge den der idé, som Heisen havde med, at vi egentlig tager stilling til vores fejltagelser og vores misforståelser, og måske inddrage dem mere aktivt, for hvad er det, vi egentlig har lært af de misforståelser, vi har haft undervejs, at det måske kunne være et aktivt redskab til at skabe mere tillid
blandt dem, vi arbejder sammen med. Mm. Altså, det var også en kæmpe befrielse for mig, det der med, at hun drillede os jo alle sammen. Ikke? Vi lyder bare som det samme. Ikke? Bare sådan, wacka, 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 hvad er dit bedste håb? Hvad er en skala fra 1 til 10? Ikke? Og jeg har bare tænkt på det mange gange, fordi især sådan noget med bedste håb. Altså, jeg har alle dage, og jeg ved ikke, om jeg er virkelig en dårlig løsningsfokuseret liv, men jeg har bare alle dage haft det virkelig stramt med det bedste håbspørgsmål. Altså, jeg synes virkelig, jeg bruger det slet ikke. Jeg har aldrig brugt det, og jeg kommer aldrig til det. Det er et svært spørgsmål, men det, der er sjovt ved det i den her sammenhæng, det er, spørger jeg en løsningsfokuseret kollega, eller nogen, der er vant til at arbejde med løft, f.eks. medarbejdere ude i kommunen, der er vant til det, hvad er det bedste håb for den her samtale? Så går det super nemt. Så kører det bare. Men stiller jeg bedste håbspørgsmålet rent til en, der aldrig har set løft før, så glor det på mig som om, at hvad fanden kommer du fra, og hvad er det for et super ubrugbart, mærkeligt spørgsmål. Så det der med at sige, hvordan er det, vi alle sammen lyder ens, jeg synes, det er virkelig fedt at blive inviteret ind i den der, hvordan vil jeg egentlig spørge bedste håbspørgsmålet for mig, fordi det gør jeg jo også. Jeg har begyndt at arbejde med det på min egen måde. Så hvis den her snak var brugbart, hvordan vil du så vide det? Hvad vil være tegn på, at tingene er anderledes efterfølgende? Eller hvad man nu formulerer den dag, fordi det hænger jo også rigtig meget sammen med den, vi sidder med. Jeg har arbejdet rigtig meget førhen med unge, og kriminelle unge, og stofmisbrugende unge, og hvis jeg sad med de her spørgsmål til dem, så ville de simpelthen korse sig i helvede. Ikke? Altså, så det der med, at hun havde den der stærke pointe med, at vi skal formulere det, så det giver mening både for os selv og for dem, vi mødes med. Men det giver jo stadig navigation på kvadranten, ikke? At vi kan være i de samme kvadranter, bare med nogle egne ord og nogle måde at gå til det på. Det bliver på en eller anden måde mere nuanceret end de der 10 løftspørgsmål, ikke? Eller de 99, som Elliot Kohn. Jeg synes, det er rigtig hjælpsomt. Altså, jeg har slet ikke noget problem med det. Jeg synes, det virker fint. Hvad jeg har lært, er kommet frem til, at det der, hvad håber du, der kommer ud af vores snak i dag? Eller hvad håber du, der kommer ud af vores tid sammen? Mm. Så det er fremtidsorienteret. Og det er stadigvæk med håb. Jeg har jo nogle gange, når jeg stadigvæk bruger spørgsmålskortene, nogle folk føler sig lidt mere sikre, når de skal lære den løsningsfokuserede tilgang, de ligesom har det til at starte med. Og siger, det kan godt være, at du kigger på nogle af spørgsmålene, så tænker jeg bare, det her, det vil jeg sgu da aldrig sige. Det er da totalt fjollet. Så siger jeg, så bare husk, tænk over, hvad er det spørgsmålet inviterer til? Hvad er det, det inviterer ind til? Og når du har fundet frem til det, hvordan vil du så stille spørgsmålet? Stil det på din egen måde. Men også i forhold til, at det måske også kan ændre sig fra gang til gang. Når jeg har haft meget knudrede forhandlinger, for eksempel, ikke? Eller meget knudrede store konflikter, sådan lidt mere med mange hundrede eller tusinder af mennesker, jamen så er det første spørgsmål virkelig, virkelig vigtigt. Og der kan jeg jo nogle gange bruge en uge eller to på at finde ud af, hvad skal mit første spørgsmål være, når vi mødes igen, fordi at det kan gå den ene eller den anden vej fuldstændig afhængig af, hvilke spørgsmål det er, man starter med. Så på den måde, så altså, jeg er synes, det bare virkelig at være nysgerrig. Ja, være nysgerrig og prøve at være kreativ. Altså, jeg har jo også nogle gange, hvor folk, jeg bare ved, jeg skal ind og tale med en gruppe, der bare er helt vildt stresset og overbelastet, ikke? Så okay, jeg ved, I har en super travl hverdag. Men når I tænker efter de her 3 timer, vi har været sammen, eller hvor lang tid det er, og I så kigger tilbage på det, og så siger I, det var fandme god tid brugt. Hvad så anderledes? Så det er jo stadigvæk en omformulering af bedste håbspørgsmålet, men jeg tænker, den der med at prøve at være kreativ, være anderledes, måske ovenikøbet i talesæt i en situation, hvis det er sådan nogle folk, der kommer løbende fra andre møder, så skal de ind, og så skal de lande, og pulsen kører bare, og de er i virkeligheden nogle helt andre steder, ikke? Så når du går ud af det her lokale om x tid... Altså, jeg ville heller ikke for alt i verden have undværet de der faste spørgsmål til at starte med, til at kigge af med. Altså, det er også det, jeg kan huske, Rikke og jeg, vi lavede de der spørgekort, vi brugte ud i Gentofte, og medarbejderne, de elskede dem bare, ikke? Vi havde lavet spørgekategorier på alle spørgsmålene, ikke? Og de synes bare, det var det fedeste i verden. Tak, endelig nogen, der tænker for os. Altså, så skulle de bare sidde helt mekanisk, og så oplevede de den der magi ved noget, der skete. Det er jo en af de ting, der også er fedt ved løft, det er, hvis bare vi putter 10% eller 5% løft ind i en samtale, så sker der noget mega fedt, ikke? Så kan resten være alt muligt andet, men bare de små elementer, vi får puttet ind, gør jo mirakler. Det er jo det, der er fantastisk ved at lære det her. Det er, man er meget godt med fra start af, lige meget hvor dårlig man egentlig er. Det kan jeg pludselig tænke, puha, der var der et spørgsmål, der virkede, ikke? Og der er de der faste spørgsmål jo smadret gode. Når man så måske har været lidt mere i gang, er det måske, jeg har i hvert fald oplevet,
det er rigtig befriende at kunne tænke ud, jamen hvordan er det lige præcis, som Sofie siger, hvordan skal det første spørgsmål lyde til den her gruppe specifikt, for at det faktisk får en effekt, ikke? Ja. Ja. Hvad kunne et spørgsmål være, du stiller, Sofie? Ui, altså i forhold til hvad generelt? Om det kunne det, altså det var altså ikke, i stedet for bedste håb. Men det kunne være fokuseret mere på hvis det her, jeg ved, hedder det worthwhile, hvad hedder det på dansk? Tiden værd. Hvis det var det værd. Ja, altså hvis den her samtale eller hvis den her dialog eller den her eftermiddag var worthwhile, hvad skulle der så ske? Og så kunne det jo også godt være, at man simpelthen tilføjer endnu et spørgsmål. Og hvis det måske endda sprang forventningerne, hvis det der sker her faktisk overgår forventningerne, hvad kunne det så være? Men hvis det er et specifikt emne, så kan det variere enormt meget, synes jeg, hvis det er et helt specifikt emne. Altså hvis det er en virkelig hårdknudret forhandling, så kunne jeg finde på at starte et helt andet sted. Jeg kunne finde på at starte med at spørge, jamen, hvad er det for nogle ting, I har opdaget og løbet af ugen, som virkelig kunne være brugbare, når vi afslutter den her samtale, eller kunne være brugbare i løbet af den her samtale. Så starter man et helt andet sted, men så starter man på en grund, hvor at man ikke tænker fremad. Hvis det er, at folk sidder virkelig, virkelig i en hård knude med konflikt, så er det nogle gange godt, at man starter med at bygge på noget, der har fungeret frem for at kigge fremad. Ikke? Mm. Altså, så det kommer virkelig, virkelig an på situationen, men det er mere det der med, hvordan man har åbenheden omkring det, og hvordan man bruger misforståelserne aktivt, at man måske endda kan gøre det til noget aktivt i løbet af samtalen. Hvad er det for nogle ting, vi har misforstået? Hvad vil vi bruge dem til? Hvad er det for nogle ting, vi har lært af de misforståelser, vi har haft? Sådan så man ligesom får sænket skuldrene lidt. Vi kunne også godt selv mærke det i Malmø, da vi skulle sidde og snakke om alt det, vi har fået forkert i halsen og galt i halsen, ikke? Hvis du løber sin fokus. Hvor var det dejligt at høre, alle de andre også har misforstået det, ikke? Altså, så et eller andet sted, så giver det jo, måske er det jo en byggesten til at skabe tillid. At her er det ikke nogen perfekt kultur, perfekthedskultur. Vi er sammen om at kigge anderledes på de ting, der ikke fungerer. Ikke? Og konstruere det sammen. Altså. Ja. Og mere frit. Jeg synes i virkeligheden også, det er en rigtig god pointe om kvadranten der. Det kan være mere frit, fordi du kan træde meget mere uforberedt ind i den der kvadrant, og have den ved siden, end at du skal have en eller anden bestemt række spørgsmål, du skal huske. Altså, jeg synes, det giver meget mere mulighed for at være i nuet, for at mærke, hvor er vi så? Altså, tag analysen i det øjeblik, du står med samtalen egentlig, eller med gruppen, ikke? Ja. Klokken er 8:02. Der var afsat en time. Jeg har sådan lidt en bagkant, der hedder, jeg har nogle børn, som jeg har bestukket med noget film. De skal egentlig i seng. Jeg ved, Sarah har også børn, der skal puttes. Ja. De er også bestukket med film og slik, eller nej, ikke slik. Ja. Socialarbejder, det er de værste af dem alle sammen. Altså, jeg ved ikke, jeg kan selvfølgelig bare lade det her stå åben, og så må I gerne snakke videre, som I har lyst til. Eller vi kan også sige, at det er det for i dag, eller for middag, for Sofies vedkommende. Ja. Og altså, hvis der er lyst til at snakke videre på den her måde, så er jeg altid åben. Jeg vil gerne...